Hej, jeg vil prøve at forklare betingelsessætninger en gang til. Først og fremmest betingelsessætninger kan være af tre typer. Den første, det er se vinco al lotto faccio una crociera, eller quando vinco al lotto faccio una crociera. Det er det man kalder reel mulighed, og der bruger jeg og muligheden er der. Så det er en ren mulighed. Nummer to, se vincessi al lotto farei una crociera. Hvis jeg vandt i lotto, vil jeg tage en krydstogt. Et krydstogt. Ja, muligheden er der. Hvis jeg skulle være så heldig, så vil jeg gøre det. Om jeg gør det eller ej, det afhænger stadigvæk om, at jeg vinder i lotto eller ej. Muligheden er stadigvæk åben. Se avessi vinto al lotto, avrei fatto una crociera. Hvis jeg havde vundet til lotto, så ville jeg tage krydstogt. Åbenbart, jeg har ikke flere penge til at spille på lottoen, så muligheden er der ikke mere. Nu er det for sent. Og det er de tre typer, som vi har i alle sprog, og selvfølgelig også på dansk, hvis I tænker på det. Og de kræver alle sammen forskellige tider. Jeg bevæger mig i den første type, som er faktisk det nemmeste, som er den reelle mulighed om nutid og om fremtiden. Og det er den, jeg følger forklaringen af jeres bog, så I kan finde det igen. Og så giver jeg nogle muligheder, nogle eksempler. Se piove resto a casa. Hvis det regner, bliver jeg hjemme. Fuldstændig som på dansk. Se sete devi bere. Hvis du er tørstig, skal du drikke. Man kan også bruge futuro. Se mi cercherai, mi troverai a casa. Hvis du leder efter mig, så vil du finde mig hjemme. Og den samme sætning kan man så også have med en blanding med nutid og futuro. Se mi cerchi, mi troverai a casa. Og det, se sarò stanco, resterò a casa. Futuro begge to. Se sarò stanco, resto a casa. Futuro og nutid og presente. Og se sono stanco, resterò a casa. Presente og futuro. Det jeg prøver at sige, det er, at i det, at det betegner en reel mulighed om nutiden, så kan jeg bruge presente og futuro i begge to, eller i en af dem, og i den anden kan jeg bruge den anden. Uden problemer, men i hvert fald, vi forbliver med presente eller futuro verbalmæssigt. Godt. Den anden type, det er det, man kalder det tænkt mulighed om nutiden. Og der bruger man i C-sætning bruger man congiuntivo imperfetto, og i hovedsætning bruger man condizionale presente. Det vil sige, der hvor der er C-sætning, der har jeg altid en konjunktiv. Og her, se fosse freddo, mi metterei un maglione. Forklaring. Il maglione l'ho portato con me nell'eventualità che faccia freddo. Så muligheden er der stadigvæk. Hvis det var koldt, så vil jeg tage min trøje på. Så mulighederne er der endnu. Se lo incontrassi di persona gli direi quello che penso di lui. Hvis jeg mødte ham, vil jeg sige til ham, hvad jeg mener om ham. Skulle jeg have mulighed for at møde ham, så vil jeg sige min mening. Se mi prestassi un po' di soldi, comprerei una macchina. Muligheden er der endnu. Hvis du fik lige lyst til at give mig nogle penge, så ville jeg købe en bil. Muligheden er der. Så det er en mulighed, det man kalder en tænkt mulighed om nutiden. Det vil sige, at der er stadigvæk håbet. Og så har der den tredje type, som er den ikke realiseret muligheden i fortiden. Det vil sige, det betegner en betingelse, som ikke er blevet opfyldt, og derfor det bliver ikke til noget. Og det er den så, der kræver i C-sætning har vi trapassato congiuntivo, og i hovedsætning har vi condizionale passato. Og den forklarer, at det er for sent nu, det er sket, så man kan ikke gøre noget ved det. Se mi avessi detto che venivi, sarei rimasto a casa. Men du har ikke sagt noget, så jeg var ikke hjemme, så vi har ikke set hinanden. Hvis du havde fortalt mig, at du ville komme hjemme, så ville jeg være blevet hjemme. Men det gør jeg ikke, fordi jeg vidste ikke, at du kom.
Så mulighederne er gode nu. Vi har ikke set hinanden. Se tu mi avessi riparato la macchina non avrei preso il treno. Hvis du havde repareret min bil, så ville jeg ikke have brugt toget. Men jeg var nødt til, jeg tog toget faktisk, fordi min bil var stadigvæk i stykker. Så muligheden var der ikke. Derfor tog jeg toget. Se mi fossi ricordato il suo numero di telefono, gli avrei telefonato. Hvis jeg havde husket hans telefonnummer, ville jeg ringe til ham. Jeg kunne ikke huske hans nummer, så jeg har ikke ringet til ham. Og derfor er det for sent nu, fordi jeg ikke ringet til ham. Jeg har taget toget, og jeg var ikke hjemme, så vi har ikke set hinanden. Øhm, så det, der er vigtigt, det er, når man arbejder med betingelsessætninger, det er, at man ligesom individuerer, hvad for en type jeg har med at gøre, og så finder man ud af, hvad for nogle verbale tider man skal bruge. Det var det. Håber jeg på, det har hjulpet. Buona fortuna.